Nu er vi kommet til Ålandsjøb ved Strømsnes Brug i Markaryds Kommune, Kronobergs Län, ca. 90 km fra Helsingborg, 145 fra Malmø, så er der 45 km til skibakkerne på Hallandsåsen, til Valåsen og til Kongsbygget med zipline og rodelbane om sommeren. Der er 10 km ind til Markaryd Samfund med gode indkøbsmuligheder, og der er også en hyggelig badeplads i Jetesjø. Og lige bag træerne, jeg filmer nu, der ligger den store å Lagan. Der er ikke lige nogen bademulighed lige her, men det er jo fint til at fiske. Der er mange fiskearter i. Og man kan se her, det ligger ud til en landevej. Den er pænt trafikeret. Vi skyder på, der kommer en mellem 50 og 100 biler i timen. Lidt afhængig af, hvornår på døgnet selvfølgelig, og det er weekend eller hverdag og til og fra arbejde osv. Men der kommer en stadig strøm af biler, og så ligger E4 ca. 800 meter herfra i fugleflugtslinje, så det kan man også ane i baggrunden som en, summe. Der er ca. 5 km ind til Strømsnes Brug Samfund med nærmeste indkøbsmuligheder. Der er også rigtig, rigtig fin badeplads i Hammarsjøen, hvor Lagan breder sig ud til en sø. Så er der, ja, der går en museumsjernbane et par hundrede meter oppe i bakken bag ved huset. Men den er ved at gro helt til, og der kommer måske et enkelt tog om året, men det er også det, så det er bestemt ikke noget, der generer. Grunden her er på 2.773 kvadratmeter, så det er det stykke, man sådan kan se, følger ud til vejen. Så er den lige lidt etapper, man kan se, den er lidt kuperet, lige her omkring huset, og så går det lige et hul ned der, ned ud mod vejen. Huset, det er fra 1946, landvilla. Det er totalt renoveringsprojekt, må man sige. Udvendigt er det vel sådan nogenlunde i orden. Det trænger til lidt maling, og vinduerne skal skrabes og males og sådan nogle ting. Men taget er fornuftigt ståltag, nok en 15-20 år gammelt. Men det indvendige skal der gøres alting, simpelthen. Der er kommunalt vand og afløb trukket hertil, så den del er jo i orden. Men ellers så er der fugtskader i kælderen, så der skal lægges omfangsdræn omkring hele huset. Dele af bjælklokket, altså i gulvkonstruktionen mellem kælder og stueetage, skal skiftes ud. Al indmad, kan man sige, sælger har begyndt at sætte, han har sat gipsplader op, og spånplader på gulvet og alle de der ting, og nye elinstallationer er der også. Men ellers alt kosmetik, der skal laves køkken og badeværelse. Og så noget fornuftigt varmesystem. Der er et gammelt centralvarmeanlæg, og der er et gammelt oliefyr. Men det er jo ikke noget, man vil bruge i dag, så der skal sættes noget andet op i stedet for. Jeg kan lige se her i baghaven, at der er en bæk, der løber der normalt. Nu har vi jo lige haft, eller har stadigvæk, ekstrem tørke de seneste godt 3 måneder, så den er løbet tør lige nu. Men under normale omstændigheder, så vil der være lidt vandrislen i baggrunden her. Der er også et lille udhusbygning, kan man sige. En garage har det været i hvert fald. Murene er jo der stadigvæk, men taget er fjernet. Men der skal jo ikke så frygtelig meget til at lægge et nyt tag på. Så har man lige et lille garage eller udhusplads, som jo er meget rart at have. Kan vi lige kigge ind for at se her. Lille balkon op fra et af værelsen ovenpå. Den er lige 2,5 kvadratmeter måske. Og huset, det er på lige knap og nap 100 kvadratmeter beboelse, plus fuld kælder, de der cirka 50 kvadratmeter. Så det er pænt god størrelse. Det er gedigen bygget, det er jo bygget der i 40'erne, så det er ordentligt bygget. Men som sagt, alt skal gøres. Så det går vi lige indenfor og kigger på nu. Så kommer vi indenfor i Ålandsjøb til en entré. Trappen op til første sal, der kommer vi lige om et øjeblik. Så er der, som jeg sagde, gips på væggene og i lofterne. Der er ikke spartlet og den slags endnu. Nye elinstallationer i hele huset. Nye sikringsskabe med HFI-relæser. Den del er der i orden. Der er kældertrappen ned der. Trappen er rådnet op, så der må man gå udvendigt rundt, så det klipper vi lige ind til sidst. Lille toiletrum, der er gamle fliser på gulvet. Toilet, som jeg mener er
frostbrændt, så det skal også skiftes. Håndvask. Gammel centralvarmeradiator. Så det er jo ikke så meget bevendt. Det skal laves om, ligesom resten. Man kan se, der gemmer sig. Der er de ældre centralvarmeradiatorer rundt omkring. Nogle af dem er lidt nyere. Men jeg vil nok anbefale, at man skifter det hele, når man nu går i gang. Så er der stue. Pænt stort værelse. Samme stil går igen her. Der er to lags, altså koblede dobbeltglasruder i hele huset. Trænger til at blive skrabet og malet. Men der er gips på vægge og loft. Der er spånplade på gulvet, så man kunne lægge noget klikgulv eller parketgulv eller trægulv, eller hvad man nu synes, ovenpå. Jeg tror, det vil være klogest at skifte det nede fra kælderen. Men det må man selvfølgelig lige have en tømrer ud og kigge nærmere på og bedømme, hvad der er mest hensigtsmæssigt. Men i hvert fald at få lavet omfangsdrænet rundt om, sådan så det ikke sker igen. Det er jo afgørende vigtigt. Så er der køkkenet, eller det der kunne blive et køkken i hvert fald. Der er lidt skabe, der er ikke sat op, de er bare lige placeret. Ellers er samme historie her. Lidt nyere centralvarmeradiator. Skorstenen er der. Der har jo været brændekomfur og den slags engang, men det er pillet ned og fjernet i dag. Det kunne man jo genetablere, hvis man synes. Så er der værelse mere. Jeg tror, det her har vist nok været det gamle køkken. Der er vand trukket der ned fra kælderen. Afløbsstus sidder der også. Og der har der jo været et brændekomfur engang. Så er vi tilbage rundt igen. Går vi op på første salen. Trappen op er bred og fin. Så er der et reporum. Heroppe har man pillet de gamle trægulve frem over det hele. Kan vi lige, nu er det lidt mørkt, men kan man lige se, at der er et nyt sikringsskab der. Der er endnu et nede i kælderen, som vi lige ser til sidst. Trapperepo-rum her i en lille kanap. Så der er lidt flere kvadratmeter. Men som man kan se, heroppe er renoveringen knapt påbegyndt. Man har som sagt fået pillet gulvene frem og begyndt at rive lidt i de gamle tapeter. Soveværelse her. Men der er super god loftshøjde. Fuldt normal loftshøjde, så der skulle ikke være noget problem i det. Der er de her små skunkrum. Kunne man jo vælge at lige åbne op, pille den væg ned her for at få lidt mere kubik ud af det. Og så er der det store soveværelse eller allerum, eller hvad man vil bruge det til her. Endnu et skunkrum. Døren ud til den lille balkon, som vi så i det udvendige klip. Og der har man jo nok pillet en væg ned. Der har jo været endnu sådan et skunkrumsvæg. Der skal man se, hvordan det ser ud, hvis man vælger at åbne op hele vejen. Men det var det hele af det indvendige. Som man kan se, så er det en ordentlig mundfuld. Køkken, badeværelse, alt kosmetik, varmesystem, omfangsdræn. Det er vel nogenlunde de ting, der skal gøres. Jeg vil gætte på, at det handler om omkring 500.000 svenske, hvis man skal få håndværkere til at gøre det. Men kan man klare meget af kosmetikken selv, så bliver det jo noget billigere, selvom selve omfangsdræn og vandinstallationer og hvad hedder det, varmesystem og sådan nogle ting, må man jo have professionelt til. Men så smutter vi hele vejen ned i kælderen og klipper ind der. Så er vi nede i kælderen via den udvendige trappe. Og så kan man se, det er jo så trappen indefra, der går der. Den er så faldet sammen. Og man kan tydeligt se, at der er hvid skimmelsvamp på undertaget her. Så det skal jo pilles ned, og så må man se, om der er sket noget inde bagved. Og så man kan se på murene, nu er det lidt mørkt, så jeg ved ikke, om man kan se det ordentligt. Men der er jo masser af fugtgennemslag alle vejene her på murene. Og lige herinde, hvor jeg filmer nu, der er kommunale vand, som kommer ind. Så er der et fadebord. Det er så mørkt, så det kan vi ikke se. Der er sikringsskab. Det er jo det gamle, og så er der det nye sikringsskab ved siden af. Badeværelse, hvis man kan kalde det det. Altså, hvor der har været et, eller stadigvæk er, badekar. Selvfølgelig ikke i brug i dag, og der vil man jo nok sløjfe det helt og lave et rigtigt badeværelse op på i stueetagen. Men det er der i hvert fald. Så er der fyrrummet. Der er gammelt koks- og oliefyr. Jeg
tror det var fra 76, olietank. Oliebrænder er lidt nyere dato, men selvfølgelig så er tiden jo løbet fra at fyre med olie, så der vil man jo nok vælge at sætte et pillefyr ind måske, eller en luft-til-vand varmepumpe, vil jeg jo nok anbefale. Eller hvis man skal bo her permanent og vil have så lave driftsudgifter som muligt, så kunne man jo overveje et bjergvarmeanlæg for eksempel. Så er der lige et par værelser mere her til opbevaring. Lidt lysere her, som man kan se. Skjolder på væggene, som sagt, gennemgående træk. Det er jo anledningen til, at den der skimmelsvamp er kommet. Opbevaringsrum mere. Elinstallationerne har man også skiftet hernede i kælderen, som man kan se. Så er der lige rum mere. Der kan man nok se de værste skjolder der, der er faldet af. Så skal også lige pusses op igen indvendigt efter, altså man har lavet omfangsdrænet færdig. Jeg ved ikke, om vi kan få lidt af skimmelsvarme på påvæksten med på filmen her. Man kan se, det er værst herovre, tror jeg. Så man lige kan se det. Det ser jo ikke ud til at have gået igennem træværket sådan umiddelbart. Men som sagt, man må jo pille noget af plankerne ned for at se, hvordan det ser ud inde bagved. Og når man nu er i gang, så kunne man jo så isolere noget ekstra i gulvkonstruktionen der. Men det var det hele. Så tager vi en tur op med dronen og afslutter lige et klip nede fra Lagan og fra badepladsen i Strømsnes Brug i Hammersjøen.